Her har jeg blyiodat som faststof, som er i ligevægt med blyioner og iodationer. Det vil sige, at det er i vandig opløsning. Så det er blyiodat opløst i vand, som så er i ligevægt med hinanden. Hvis vi skriver ligevægtskonstanten, som vi plejer, som følger koncentrationer, så ser den sådan her ud. Og ligevægtskonstanten, som altid, den er en funktion af ændringen i standardfri energi. Den kan man så udregne eller se ud fra tabeller, og i det her tilfælde ved 20 grader, så er den 46,1 kilojoule per mol, og det betyder, at ligevægtskonstanten er sådan her, ret lille. Og ud fra ligevægtskonstanten, så kan vi så finde ud af, hvad koncentrationen af blyioner er efter ligevægt. Og det får vi så ud fra den her fri energiændring, standardfri energiændring til 1,14 gange 10 minus 3, så 0,001. Men hvis man måler koncentrationen af blyioner, så får man faktisk en lille højere værdi, hvilket egentlig er meget mærkeligt. Så her får vi har mere bly opløst i vandig opløsning, end vi forventede ud fra ændringen i standardfri energi. Så hvorfor må det? Det er, hvad den her video handler om. Så her har jeg en simulation af en ion, faststof med en positiv og negativ ion, som så er opløst i vand. I kan se, at noget af det er i ligevægt med opløsning i vand. Så noget af det er stadigvæk faststof her til venstre, og noget af det er opløst her over til højre af vandmolekyler. Så lad os køre det lidt. Så hvis vi stopper den her, og så ser lidt på ionerne og deres omgivelser. For eksempel hvis vi vælger den her negative ion, og så går ud en vis afstand fra ionen og tæller, og ser hvad andre ioner vi har. Så ser vi, at for eksempel rundt om den her ion, er der to positive ioner, og ingen negative ioner. Det er selvfølgelig meget forventet, fordi de her tiltrækker hinanden. Hvis vi ser på den her positive ion, så og går rundt, så ser vi, at der er en negativ ion meget tæt, og en anden negativ ion lidt tættere væk, ikke? Men der er ingen positiv ioner. Så hvis du har stærke vekselvirkninger mellem dine solut, så er der en tendens til, at for eksempel negative ioner har flere positive ioner rundt sig, og det modsatte her for positive ioner. Det er selvfølgelig ikke altid sandt. For eksempel den her ion har en positiv ion tæt ved, men også en negativ ion. Men i gennemsnit, så vil de her negative ioner have flere positive ioner rundt om sig end negativ. Og det har så den effekt, at skal vi sige, ionerne er på en måde er bedre opløst, end de er, end hvis det er en ideal opløsning, hvor der ingen vekselvirkning mellem partiklerne er. Så ionerne er gladere i opløsning, end de burde være sammenlignet med en ideal opløsning, hvor der ingen vekselvirkning er. Og det trækker så flere ioner ind i opløsningen, flere end man ville forvente ud fra den standardfri energi, som er en ideal opløsning, hvor der ingen vekselvirkning mellem partiklerne er. Så det her problemet er meget lige det, som vi viste for gasarterne, det er, at der er vekselvirkning mellem partiklerne, hvor den ideale standard siger, at der ingen vekselvirkninger er. Og derfor får man nogle afvigelser. Så hvordan udregner vi så nøjagtige koncentrationer ud fra en standard, som er ideal? Det gør vi så ved at skrive ligevægtskonstanten som det, der hedder aktiviteter, i stedet for koncentrationer. Hvor en aktivitet er defineret som en koncentration gange med en aktivitetskoefficient. Så hvis vi så skriver ligevægtskonstanten sådan her, og løser den igen nøjagtigt, som vi gjorde for koncentrationer før, så finder vi, at ja, aktiviteten
er det her. Men koncentrationen er så højere, og det må så betyde, at aktivitetskoefficienten for den her blyion må være mindre end 1. Så hvis vi kender aktivitetskoefficienten, så kan vi udregne den rigtige koncentration ud fra den aktivitet, som vi udregner ud fra standardfri energi. Så her, det er sådan en sammenfatning. Så hvis man har to ting opløst, i vandig opløsning, ikke, så skal man nu skrive ligevægtskonstanten som aktiviteter. Aktiviteterne er skrevet som koncentrationer, og her der skriver der i princippet skal vi så skrive koncentrationen divideret med standardkoncentration, så der ingen enheder er. Det betyder aktiviteter ingen enhed, har ingen enheder, og aktivitetskoefficienter har ingen enheder. Standard her, det er så en aktivitet på 1, det vil sige en 1 molær opløsning, ideal opløsning, og den er ideal, fordi aktivitetskoefficienten er 1. Det er vores standard. Og det kan man så bruge i to forskellige måder. Hvis man måler koncentrationer, så skal man huske at korrigere den ligevægtskonstant, man skriver som en funktion af koncentrationer med aktivitetskoefficienterne, før man udregner en fri energiændring. Så man skal bruge denne her k, som er korrigeret, som er skrevet som aktiviteter, som funktion af aktiviteter, og ikke ligevægtskonstanten, som er skrevet som funktion af koncentration. Så får man det rigtige delta g. Omvendt, hvis man har udregnet en delta g standard, så skal man huske, at den ligevægtskonstant, man udregner, den giver en brøk som af aktiviteter, og hvis man vil have koncentrationer, en forudsigelse af koncentrationer, så skal man igen huske at korrigere med aktivitetskoefficienterne. I det her tilfælde skal man så dividere, ikke? Så den her brøk her er den omvendte af den her brøk. Og som sagt, gamma her kaldes aktivitetskoefficienten. Okay, nu når du ved, hvor aktivitetskoefficienter, hvad de fysisk svarer til, hvad vil du forvente for de her to ioner, hvis de har nøjagtig samme koncentration? Så hvilken en vil være mindre ideal? Hvilken en vil have den mindste aktivitetskoefficient? Calcium eller natrium? Tryk på pause-knappen. Tænk over det. Og når du er klar til at svare, så tryk play. Klar? Det er så C. Calcium vil have en lavere aktivitetskoefficient for samme koncentration sammenlignet med natrium. Og det kan man forstå ved, at jo lavere aktivitetskoefficienten er, jo længere væk den er fra 1, jo mindre ideelt er det. Og man vil forvente, en ion med en større ladning vil være tiltrukket eller tiltrække endnu flere af de andre ioner med modsatte ladning, og derfor vil effekten være endnu større for ioner med større ladning.